tror også, der var videre, hvis man kan ikke læse det andet. Nej, hallo, hvad starter det med? Ja, eller hvad? Nej, hvad gør du på, at du er sulten? Du er vist ikke sulten, tænker jeg. Om 10 minutter, så tager jeg med tog, og så kan du bestemme, hvad du vil. Du vil med, eller hvad du vil? Jeg kan også bare samle det op i morgen.